Vi tror på, at rengøring gør en forskel. Vi tror på, at mennesker trives bedst i rene og pæne omgivelser. Uanset om det er smeden i produktionen, indkøberen eller direktøren, har rengøringen en betydning, når vi skal præstere i hverdagen og bidrage aktivt til at styrke arbejdsglæden. Om I 10 eller 1000 medarbejdere, er det netop arbejdsglæden, der gør forskellen. Vi tror på, at de aftaler, vi laver, skal være unikke og sammensat til hver enkelt kundes behov, så kaffemaskinen er renset som aftale, og med det fokus, at rengøringsbeskrivelsen også skal fungere i praksis. Med det for øje, at rengøringsassistenten har den helt korrekte tid til at kunne nå alle opgaver. For med faglig stolthed gør vi en forskel. Vi tror på, at ved at investere i både medarbejdere og teknologien, skaber vi sammen udvikling. Og med udviklingen skaber vi relationer. Og med relationer skaber vi tillid. Og med tillid tør vi at lære. Og ved at lære sammen skaber vi udviklingen og sikrer fremtiden. Vi tror på, at vi som virksomhed gør en forskel, når vi omfavner udviklingen. For tænk, hvis kemien i produktet ikke kommer fra kemikalier, men stammer fra plantebaserede rester. Eller hvis hovedparten af vandet til produktet stammer fra opsamlet regnvand. Eller energien til produktionen kommer fra solen. Og plastisemballagen genanvendes. For sammen skaber vi fremtiden. For fremtiden starter i nutiden. Vi er ETL Group. Rengøring er ikke bare rengøring. For os er det et håndværk.